Hej. Og se, jeg har fået løbet min skin om. Nu er jeg skilt. Men hej, vi viser jer det fra Parkour-serveren. Det var så det. Hey. Så, nej. Episode 1. Er det ikke det? Jo. Og det er Pixel. Vi vil spille her i dag. Okay, bare roligt, jeg har ikke glemt at skimme om. Kom så. Ej, vi går ikke om. Selina dør. Det er ikke sjovt. Du dør også, fordi jeg har bundet den her. Derfor jeg elsker den. Ej, man kan ikke fjerne mennesker mere. Jo. Er det ude? Ja, det er ude. Okay, godt. Men vi, når vi kommer over på sværet, skal vi hjem til igen. Du skal hvad? Nå! Men jeg er over på sværet nu. Ups. Jeg blev lidt stuck. Jeg har landet på sværets bund. Har du slået det til igen, mennesker? Ja. Jeg parkurer. Når man dør, så må man slå dem fra igen. Så det er reglerne. Okay. Jeg er på sværet. Jeg er ved cookie. Ja, der kommer lige en Steve ud. Hvorfor er du ikke den nye Steve 1,8, Steven? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan han ser ud. Det er en fie. Ej, det gider jeg ikke. Hvorfor ikke? Så kan jeg bare lige den her. Nå, den Steve. Ej, den er grim. Jeg ved det. Vi kan ikke lide den. Prøv at se. Ups. Jeg nøs lige headsetet af. Åh, jeg er snart klar. Hvor er du henne? Thanks for playing. Jump in my head. Jeg er færdig. Jeg er klar. Jeg er klar. Okay, så skal du bare se. Jeg er jo her ved hovedet. Kig. Hvor er det nu, jeg skal hen? Her. Kig. Ja, ja. Jeg har vandt bare det her før dig. Nej, jeg har vundet. Hvis jeg går ned på basebanen, så vinder jeg. Det gør jeg bare ikke. Ej, se, kig. Kan du ikke komme op? Kan du ikke komme op nogen steder? Eller hvad? Mæ, mæ, mæ. Nå, men jeg klarer den nu. Jo. Skal du bare kigge på mig? Det er to minutter. Jeg prøver lige den igen. Det har du også bare en grund til. Jeg har ikke engang vundet den endnu. Jeg blev stokt. Jeg røg ned, da jeg er nøs. Det er min undskyld. Jeg prøver at kigge bag dig. Nej, der er en grim Steve bag mig. Lad løbe inden den anden indhenter mig. Er du død? Nej, jo ikke. Jeg var på redstone fakkelen. Ja, ja, ja. Og nu pister den. Ja, ja. Helt vildt. Og nu skovlen. Du kan sgu da ikke være oppe på pesterne, og så skovlen og skovlen en ting, der... Oh, læk. Der er sådan, du ved... Når du har vundet, så har... En gang til, så bliver der ikke mere for den her episode. Så er det ikke så langt op nu. Nej. Så kommer der bare flere videoer. Nej. Nu er det anden gang, jeg har klaret. Har du klaret den igen? Ja. Okay, næste gang jeg dør,
Okay. Så Jeg det var går ind, og så slutningen. jeg bare går ind, så slutter vi ved pixen. Hvad mener du med det? Jeg er inde i pixen, så slutter vi den her. Nå. Kom ind ind. Jeg er inde. Hvor er du henne? Ved skiltet. Det her, jeg kan ikke se dig. Prøv lige at gå ud og ind. Jeg kan ikke lide! Åh, oh, den er sgu da der. Jeg kan stadig ikke se det. Nå, der! Jo, jeg kan se det nu. Der er hun. Hvor slutter vi hen? Herude. Kom så, vi skal op på skovlen. Er du på skovlen? Ja. Ikke derovre. Hernede. Du kan slutte dernede, jeg slutter heroppe. Nogle gange er du også bare ond. Hop, du er vundet. Skal vi slutte den her? Eller hvad? Jeg sej. Vi slutter den nu. Vi zoomer bare lige lidt. Okay, du slutter der, og vi slutter her nu. Nej, bare bliv stående der igen. Bliv stående der igen. Gå derover igen. Kan du ikke lige zoome? Altså, det gør jeg også. Zoomer du? Ja. Så skal vi stå her og afslutte. Så du er mega tæt på. Ja, det ved jeg godt. Bare bliv... Nej, lad være med, at du bugger, hvis jeg... Du forsvinder, hvis du står ikke for tæt på. Bare bliv der. Bliv der. Det er fint. Det er fint, hvis han der gad gå. Jeg giver dig en is. Jeg har givet sådan en næs. Nå, jeg gør sådan. Nu kan jeg da skæg. Skal vi sige farvel? Farvel! Farvel, folkens.